Ja, det passer nok meget godt der, tror jeg også. Eller hvad? Det er med dit hoved i hvert fald, men det er ikke... Kan man se mig? Ja, kan du, men du, altså, ikke når du sætter ned, så skal den her ned, ikke? Sådan der, så har vi produkterne og ansigter med, ikke? Fedt. Kommer du ikke herovre, sætter dig siden mig, så? Ja, den går. Fedt. Haft en god sommerferie? Ja, det har jeg. Hvad med dig? Ja, det har jeg også. Det er meget så er vi tilbage. Ja, så er vi tilbage. Hej og velkommen til en ny video. I dag skal vi finde vinderen i vores konkurrence, vores giveaway. Ja, det er på tide, ikke? Mm. vi sagde jo første i syvende, ja. Og så havde vi lidt... vi havde ikke lige helt planlagt. Jo, vi havde jo planlagt vores sommerferie. Ja, ja, sommerferien var planlagt, men jeg tror ikke rigtig, vi havde tænkt over det. Vi havde ikke lige tænkt over det, da vi lavede videoen. Så, og nu sidder vi her. Men ellers har du haft en god sommerferie? Altså, jeg har været i USA, nede på besøg af svigermor, der bor der. Svigermor? Ja. I USA? Ja. Det er fandme godt gået, Anders. Du har man sørget for at få hende så langt væk som muligt. Ja. Men tre uger, det er jo så intensivt til gengæld, ikke? Hvem der bare kunne det? Ja, det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Ja, jeg har været en tur på Mallorca med familien der, og ja. Det var simpelthen så afsindigt varmt, så det kan jeg ikke anbefale nogen. Medmindre man har lyst til at ligge ved en pool en hel uge. Ja, synes jeg er lidt for restløs til. Men der var jo svømmingpool trods alt. Ja. Rigtigt nok. Ja. Så. Ja, jamen, vi sidder jo her med det hele foran os, præmien her. Og jamen, lad mig lige starte med at sige, vi er totalt væltet bagover af alle de gode forslag, som der kom til videoer. Og jeg vil sige, vi kunne jo relativt godt have plukket en håndfuld ud, men nu er der kun én vinder. Så ja, det bliver nok lidt for meget at udtrække 5 gange præmie. Ja, men lige præcis. Skal vi ikke lige prøve at se en gang, hvad der er kommet ind af... Lad os prøve at se et par stykker af nogle af forslagene her. Jeg vil sige, der var i hvert fald nogen, der tog det op, det der med susåen, der gerne ville have dig i susåen i hvert fald. Af en eller anden årsag, så er der nogen, der gerne vil se mig springe i vandet. Og hvad var det for nogle lumper, nogen der kom? Specielt fra mænd, så vil jeg blive skummet ind, og så blæst, eller tørret med blåblæseren. Hvor det kommer fra. Hvis der er en dag, hvor det skal gøres, så skal det være i dag, og det er jo varmt nok til det. Ja, nu er det altså bare blevet, det er bare blevet sommer med stort S nu her. Så. En video, hvor Mathias siger lige præcis 2.000 gange. Selvom du synes, det kunne være meget sjovt, og nogle andre synes, det kunne være meget sjovt, så ja. Det er der ikke så meget kerne i. Men ved du hvad, du kan ikke lade være alligevel. Der skal nok komme nogle lige præcis, det garanterer jeg. Ja, det forsvinder ikke. Nej, det er sådan noget, jeg prøver at lade være med at tænke, så, eller, jeg prøver at tænke over det. Det hedder også det der med håndklæder og klude. Men det er fordi, at jeg synes, at klude, det er sådan noget... Det er noget, man bruger i køkkenet. Klude, det er noget, man bruger af... en karklude, ikke også? Et klude, det er sådan lidt, det er sådan lidt nedladende. Ja. Det er lidt nedladende over for det gode stykke mikrofiber, man kalder det for en klud. Nå. Yes. Der er flere her, som der skriver, at I godt kunne tænke sig at få nogle flere videoer af de her fra skrot til slot, ja. Tror jeg, hvis det hedder. Det der med, hvor vi laver noget bilforvandling og noget mere sådan A til Z-video, hvor vi starter fra den ene ende til den anden og kører det step by step. Og det er noget, som vi allerede har planlagt. Så, men det er super fedt, at der er flere af jer, som der gerne vil se det. Det kommer der noget mere af, hvor vi sådan når hele vejen rundt. Og også det her med at tage nogle forskellige områder på bilen og tage lidt mere dybdegående snak omkring. For eksempel til fælge findes der jo flere forskellige fælgerense. Hvornår skal man bruge det ene, anden og det tredje? Sådan nogle ting der. Men et godt input, som jeg synes, der kom fra Nikolaj. Mm-hmm. Som vi faktisk også har udvalgt som vinderen. Woo! Nikolaj Moral, uha! Du har altså vundet den helt store pakke, Nikolaj. Nikolaj, du skriver til os, at du godt kunne tænke dig en gennemgang af, hvordan man vasker og plejer sin bil udelukkende ved brug af miljørigtige produkter. Og vi kiggede lidt på hinanden og snakkede, det der med miljørigtige produkter, det er jo noget, som der sådan begynder at komme sådan lidt op i tid. Vi lever jo måske, kan man godt sige, i en tid, som der er en smule i forandring. Eller den er i forandring. Så derved, der kan jeg godt forstå, at der er flere af jer, som der begynder at gå op i de her ting her. Og det gør vi også selv.
Jeg synes, det er en super fed video, og man kan sige, det er jo ikke så længe siden, at vi har fået nogle produkter hjem, hvor at det rent faktisk kan lade sig gøre at lave den her miljørigtige vask. Så det synes jeg kunne være spændende at tage en gennemgang af. Hvordan vasker du bilen med god samvittighed ved kantstenen? Ja, lige præcis der. Og er der, man kan sige, er der nogle fordele og ulemper? Er der noget, man går på kompromis med, eller hvor er vi henne i det? Nikolaj, kæmpestort tillykke med den her kæmpe præmie. Jeg kan ikke huske, hvor meget der var for. Nej, det kan jeg heller ikke huske. 6.000 eller sådan noget i den stil, som der var bilplejeprodukter for. Så tillykke. Tillykke, Nikolaj. Og igen, endnu en gang, jeg kan kun sige tusind tak for alle de her rigtig, rigtig gode inputs, som I kom med alle sammen. Der er flere ting, som vi helt sikkert kommer til at lave noget video omkring med i fremtiden. Så glæd jer til det. Ja, der var nogen, der gerne ville have input på præcis, hvordan man brugte den her pakke. Og det tror jeg kommer langt hen ad vejen i nogle af de videoer, vi har planlagt. Lige måske ikke lige den helt eksakte. Men, nej, vi har jo planer om at lave vores bilplejeskole. Og i den her bilplejeskole, hvad skal man sige, det bliver en videoserie. Jamen, altså der starter vi helt fra bunden af, og så kører hele vejen til slut. Og den bliver, for alle jer, som der godt ved, hvordan I vasker jeres bil selv og polerer og sådan noget, det bliver nok lidt kedeligt. Men for alle jer, som der har nogle huller lidt ind imellem, og som godt kunne tænke jer sådan at blive holdt lidt i hånden fra start til slut, så bliver det en mega fed serie. Så både alt udvendigt, indvendigt og så videre. Men det er noget, som vi sætter gang i meget snart. Yes. Jamen, skal vi ikke sige tak for den her gang? Og så glæder vi os til at komme i gang med de næste videoer. Hvis du har holdt sommerferie, så håber du har haft en god sommerferie. Og hvis du er på vej på sommerferie, så må du have en rigtig, rigtig god sommerferie, til vi ses i de næste par videoer. Yes. Ja, tak fordi I kiggede med i den her video, og vi ses i den næste. Hej. Hej. Det eneste, jeg kom til at tænke på, det er, at ham, der vinder, det er miljørigtige produkter. Jo. Så man får alt muligt, der ikke nødvendigvis passer ind, ikke? I den miljørigtige tanke. Jo, men det er mange af dem, er det jo alligevel. Ja, så er der nogle af dem, der er det, ikke? Men, jo.